I det første af 7 programmer, hvor en person får en uforglemmelig fest, når gæsterne pludselig siger surprise. Nogle gange må man hjælpe skæbnen lidt på vej. Det gjorde Anders en aften for 3 år siden, hvor han var ude at feste med vennerne. Og i morgen der vil han gøre det igen. Der vil han lave en fantastisk fest for sin kæreste Jasmina. Og så vil han... Nej, det skal han selv have lov til at fortælle. Velkommen til Surprise. Hej. Hej Anders. Jeg parkerer lige bilen. Okay. Herude i de smukke og noget regnfulde skove omkring Silkeborg, der går Anders og gemmer sig. Til hverdag der er Anders en fyr, der læser til pædagog. Jasmina, hun er sådan en pige, der er meget nysgerrig af natur, så derfor er Anders simpelthen blevet nødt til at gå herud og lade som om, han er på overlevelsestur for overhovedet at kunne være i fred. Hej Anders. Hej Axel. Kan du overleve? Ja, det var godt, du kommer og henter mig her. Ja, det var sådan en lige med det sidste. Ja, det var så. Jasmina, udover hun er nysgerrig, hvad er hun sådan, hvorfor er det, vi skal lave den her fest for hende? Jamen, Jasmina, hun er personen, som hun offer sig for alt, og Jasmina er så også bosnier, og kommer i 91, der flygter hun fra Bosnien, og så op igennem Europa til Danmark, ja. Og ender så på Silkeborg Bad, ja. Hvor hun så bor i et par år. Og på et eller andet tidspunkt, så er vi så nogle stykker, der går i byen sammen, og ender ned på en diskotek nede i Midtbyen. Og så tænker du så, der er hun. Der er mit livs udkårende. Simpelthen, hun sad derovre og var så smuk over hjørnet med hendes lange sorte hår. Jeg så kun ryggen af hende. Men jeg tænkte, ej, hvis det er lige så smukt foran, som det er bagpå, jamen så må det virkelig være kvinden, ikke også? Og 4 måneder efter, der blev Jasmina gravid, og cirka 9 måneder efter igen, jamen der fødte hun mig simpelthen en jordens dejligste datter, Emma. Ja. Er det grunden til, at vi skal holde den her fest i morgen? Jamen, også fordi hun har været så meget igennem Axel, at hun simpelthen har oplevet livet fra det grumme side, og har offret sig så meget for mig, og for mine børn, og selvfølgelig og hendes børn, og så har hun virkelig fortjent at blive midtpunkt nu her. Jeg har en fornemmelse af, at du gør noget helt specielt. Ja, jeg har en lille drøm om ikke en drøm nu, fordi nu skal det altså føres ud i livet. Jeg vil fri til hende. Simpelthen. Simpelthen, inden kvinder kan gøre det. Nu står vi her på Silkeborg Kurcentret, hvor vi står inde i deres panoramarum. Det er helt vildt flot, synes jeg. Og der er højt til loftet. Det kan man også se. Der er cirka 8 meter til loftet. Og vi har bare naturen lige ude foran. Det, jeg så havde tænkt mig, det er, at vi også skal have noget natur indenfor. Så jeg vil putte noget kunstgræs ud over det hele. Surprise! Jeg troede, det var bagved, vi skulle filme, men det her det er ret fedt, det her i hvert fald. Ja. Og hvad er det så med det her gulv? Jamen, det er kunstgræs, som jeg sådan havde en idé om, at vi skulle... Fordi skoven og naturen er lige ude foran, så skulle vi sådan have det lidt med herind. Og det kunne jeg også forstå sådan lidt på, hvad du har sådan fortalt om Jasmina, og at hun godt kan lide det der lidt eventyr og lidt lyst. Og... Hun er simpelthen en dyb romantiker, det er hun. Ja. Hvad skal vi have for noget mad? Det ved jeg faktisk ikke. Det er Olga. Ja. Olga, som kommer også fra Bosnien, som skulle komme ud, eller hun skulle være ude i køkkenet lige derhenne. Okay. Jeg ved ikke, vil du hjælpe her med resten af gulvet? Hej Olga. Hej. Hvor er det nu, du kender Jasmina fra? Jeg kender Jasmina 7-8 år. Ja. Jasmina kommer til mig af en grillbar på Sonnegade. Så må hun jo have kendt dig, siden hun kom til Silkeborg nærmest, ikke? Ja. Ja. Jasmina kommer efter og siger, velkommen fra Jugoslavien. Jeg siger ja. Og den faktisk, jeg er hver dag sammen med Jasmina. Hver dag? Ja, hver dag. Jasmina kommer og besøger. Jeg har også besøgt Jasmina. Så jeg knyttede jo meget stærke bånd sammen. Jeg elsker Jasmina alene og mine barn. Står jeg så her med alle hjælperne til Anders og Jasminas fest her, og jeg vil gerne sige pænt goddag. Hej Lotte. Hej. Og Valeria, ja. Og Anne-Grethe, goddag. Goddag. Og Max. Goddag. Velkommen. Der er en masse ting, vi skal have gjort i dag. Vi skal jo have pyntet op. Vi skal have noget op at hænge op i loftet, for ligesom at danne rum herinde. Så jeg synes, vi skal gå ind og få fat i nogle materialer, og få slæbt dem herind, så vi har nogle ting, og så går vi i gang. Hvad er det, vi skal have at spise? Oksekød røg. Ja.
Og jeg laver også russisk salat. Russisk salat. En forret. Ja. Og hvad skal vi så have til hovedret? Suppe, Suppe, ja. sarma Ja. og lamme. Ja, lammet. Og det er... Ja. Så du har nok at lave, kan jeg forestille mig. Så vil jeg slet ikke forstyrre dig mere. Du skal bare fortsætte. Okay. Jeg kommer igen senere. Okay. Hun er smuk, en perfekte mor og perfekte kvinde for mig. Altså, hun er kvinden i mit liv, og noget med for evigt, og noget med... Ved du hvad, nu sejler du lige mig ind, og så bliver du ved med det her, så får du lige skrevet den tale, ikke? Okay. Klar, venner. Og så kan du